Det var godt lige indtil at f***e det der. En viseline vælter smag. Op, bi. Nu er jeg varm. Hej, jeg hedder Katrine. Som professionel fodboldspiller er der ikke noget, der må begrænse min træning. Jeg har længe gået med tanken om at få rettet mine tænder, men i og med, at jeg spiller fodbold hver dag, har jeg været lidt nervøs for, at det ikke kunne lade sig gøre. Jeg har nu været i gang i 4 måneder med at få rettet mine tænder hos Better Smile. Det gode for mig er, at det ikke har sat nogen begrænsninger, og så gør det jo heller ikke noget, at den er gennemsigtig, så der ikke er nogen, der lægger mærke til den. Hvis du også drømmer om at få rettet dine tænder, så kan jeg til enhver tid anbefale Better Smile. Hvor kæft, hvor er du god, altså, Katrine. Du er så dygtig.